Slanger, edderkopper og skorpioner. De danske soldater risikerer at støde på nogle af verdens farligste dyr på missioner i udlandet. Og i dag fik soldater på Rys kaserne i Fredericia sådan forsmag på, hvad der venter. Hvor langt er den nået op? Den er her, ja. De kommer her for at se. De kommer her for at røre. Men mest af alt for at lære. Ja, den reagerer på lys, og så hopper den. Sara Henriksen er konstabelelev og en af i alt 150 soldater fra Søværnet, Flyvevåbnet og Telegraftropperne, der er i gang med den sidste finpudsning, inden de skal gøre tjeneste i verdens brandpunkter. Afghanistan og Irak, hele det område der, det er rigtig, rigtig spændende i forhold til skorpioner, fordi rigtig mange af de her dødelige arter, de findes der. Inden de kommer så langt, er krabaten her en af udfordringerne. Så hvad vil du sige til sådan en i teltet om natten? Ej, den kunne nok godt få et spark ud af mit telt. Og så er den ikke god nok med at Nej, den skal ikke ind, hvor jeg skal sove. Det er dyrepasser Brian Rasmussen fra Randers Regnskov, der lærer soldaterne at begå sig mellem kryb og krav. Mens det her er et forsøg på at være soldat cool, Det bevæger sig. kryber det ned ad ryggen på andre. Vildt freaky. Langt hellere slanger end skorpioner, da. Så den er vist væk. Kan man slet ikke røre den? Nej. Det er vi kede af. Til august bliver Sara Henriksen sendt enten til Afghanistan eller Libanon. Og den er faktisk ret hård. Det er ikke så slemt, det er. Hvad er der omme på numsen? To af de steder, hvor nogle af verdens farligste dyr lever. Ja, kryb- og kravlkurset er obligatorisk for alle soldater, der bliver udsendt.